grøn pesto. Jeg ved ikke lige, om det er den. Lavt fedtindhold. Krydderskinke. Jeg åbner for pestoen. Klak, klak. Sådan ser den ud. Jeg åbner for skinken. Tadam! Så prøver vi. Jeg går ud fra, at det kun er et tyndt lag, der skal smøre på her. Ja, det dufter meget godt, kan jeg dufte. Og så samler vi den lige op her. Og undskyld mit morgenhår, men vi har jo ferie nu, og det er den 23. Det er juleaften lige om lidt, og vi hygger os. Dam, dam. Så smager vi. Det er super godt. Tak for tippet, Dorte Lehmann. Stop den.